God morgen alle sammen, og velkommen tilbage til dagens blog. I dag, der har jeg bare tænkt mig, at jeg ikke har noget at lave, fordi alle sover. Alle er på arbejde her i løbet af natten, så ja, sådan er det. Så jeg tænkte mig, at jeg bruger tiden på at lave risengrød. Så det er det, hvad jeg kommer til at lave i dag. Jeg ved ikke, om det kommer til at ske mere. Men ja, sådan det. Inden jeg går ud med at lave risengrød, så vil jeg bare lige sige tusind tak for støtten. Især for den der kommer snart video. 135 views på det her tidspunkt. Det synes jeg er fandme godt gået. Vi tager på det bare hurtigt klippet sammen. Og tak til alle dem, der så med på den første video i sæson 2. Det betyder rigtig meget for mig. Hvis jeg lige gang igen, jeg ved godt, at jeg var lidt kedelig, lidt mørk, trist. Jeg var mega træt. Så nu prøver vi at køre energi lidt mere. Vi prøver at få alle med, som vi kan. Og så håber jeg bare, det kommer til at blive lige så fedt som sidst. Nå. Husk at like, subscribe, og husk at se hele videoen igennem. I kigger ikke helt med. Det betyder for meget for mig, hvis I gør. Nå, men jeg kommer til at lave risengrød. Vi ses. Hey. Som sagt, jeg var ikke engang med at lave risengrød, og risengrød er faktisk mega simpelt. Altså, det er sådan, altså, nej. Hvis jeg kan finde ud af det, så skal jeg finde ud af det. Det problem med risengrød, det er bare, at det tager så lang tid. Men det er det værd til sidst. Jeg er allerede gået lidt i gang, som I kan se. Det er sådan, det er bare cirka 2,5 dl rødvis og 9 dl vand. Og det er sådan set bare det. Så skal vi lige op og køre. Lige når det begynder at køre, så kan du bare tage lidt mælk i. Og det er sådan set bare det. Og så rører man bare rundt ind, så det er klar. Så putter du lidt salt lidt. Salt lige med noget med lille sukker, hvis du har det. Easy. Ja, vi ses om times tid og sådan noget. Min dag vil ikke ind i sengen. Det skal jeg lige finde ud af. Kommer jeg på, hvor tømmen bliver. Ja. Jeg skal lige til at vlogge igen. Fuck, det mærker. Nå. Vi ses nok, når jeg får mælk i. Voila. Så der kommer mælk i. Og det er sådan set bare det, den skal nu. Det er, at man bare giver en fuld knald. Sådan så mælk. Lige snart mælken kommer op og køber. Så skal man sætte temperaturen ned igen. Og så altså der man lige kan vælge, man lige kan give den en halv times tid med nødvarme, og så sætte den under dynen. Jeg ser lige, fordi den er i grunden rimelig fyldt. Jeg prøver lige at multitaske, ja, det går ikke særlig godt. Jeg prøver lige at bruge for det meste, at køre det meste af den ned, og så lægge den under dynen, fordi klokken er kun 12. Jeg skal være der til aftensmad. Klokken 6-7 stykker. Så. Det er det, der kommer til at ske. Så nu er det bare at vente til mælken koger, og så ser vi frem til det. Ja, yeah, fint. Klokken er legit 6. Det vil sige, det er. Det har været 6 timer siden. Det er faktisk 6 timer siden, jeg begyndte det her. Jeg står lige og sagde, at man kunne være der, hvis jeg kan gæse. Ja. Jamen, altså, jeg ved ikke, hvad fanden Gud vil mig. Det er med mig snart, fordi jeg så helt med, at jeg tænkte, jeg har ikke noget helt endnu som helst. Følte jeg. Nå, det der skete, det var, at den opskrift, jeg følte inde på Anders og Simmers side, så står der, at man skiller op til, der er lavet 3 liter mælk, hvis vi siger, en gang til personer. Der stod hele tiden vand, eller vand 9 dl, og så stod der ris, 2¼ dl. Bare sådan, okay, det er jo fint. Ja. Først nu, når jeg sidder og læser den igennem, fordi jeg tænkte, der må være et eller andet, jeg kan gøre det, fordi det bliver bare ved med at bare være kogende mælk. Så hvis vi bliver aldrig en grød, og begynder at blive brændt, og bliver aldrig at gøre. Så finder jeg ud af, at der simpelthen bare står det på alle. Om det så er en person, eller 10 personer, så står det samme. Men kram ved siden af står anderledes. Så hvis jeg bare har taget gram, som skulle være 580 gram, så selvfølgelig er meget mere end 2¼ dl. Altså. Nå, det gode er, at hvis jeg har fundet mere, så ved jeg, at vi lavede en video i gang, hvor vi fik fikset vores grøde, fordi den var brændt fuldstændig fast. Så det synes vi skal til at gøre det igen.
Så må jeg jo helt fikse det her. Få sat den i blød, have noget citronsyre, skulle det af. Og så må jeg bare bestille noget mad. Jeg kan ikke klare det mere. Det er 100 kroner lige ud af vinduet. Og en nedlagt blok. Nå. Jeg har altså ikke en formliv. Nå. Det var det, der kom til at ske i dag. Jeg var der ikke mere. Jeg gider ikke mere. Jeg går ind til seng snart. Nå, tager vi lige så med, og så er det fældet. Ja, vi ses. Det skal jeg.